Der er mange steder, vi ikke har set i Europa. Og så tog vi et krydstogt, hvor vi kom til Malaga. Vi kom til Rom. Romantiske Rom. Colosseum, det er vel også sådan et kunstnerisk sted, hvor der er man kultur. Er det et eller andet, hvor man ser alle mulige gamle ting eller sådan noget? Og vi var på Mallorca, og vi var på Korsika og Sardinien. Så det var utrolig spændende. Det var kun en tur på 10 dage. Men vi fik sådan lige en bid af det hele. Romantik og spænding. Ja, det er totalt let på stranden i Italien. Ja. Sådan her lyder italiensk. Julia, Pia. 1, 2, 3, 4. De lyser ligesom os. Jeg mener, at krydstogt, det er sådan en appetizer, hvor man kan sige, hvor vil jeg gerne tilbage til. Så er det jo med at vise de ting fra rejsearrangørens side, der er mest fristende, så man vælger at komme tilbage. Pizza og pasta. Altså, spaghetti carbonara. Og pasta med kødsovs. Så spiser de vel også brød.